Hey, det er PGS-klan, og det her det er vores første uncut. Ja, det her er... Sweaty på patty. What the fuck? Ej, det er lækker nu. Okay, Freddy, prøv at se. Tricksplit derhen, okay? Ja. 3, 2, 1. Det var syg makro, det der. Ja. Det vil jeg også lige prøve. Okay, derhen, ja. 3, 2, 1. Ja, okay, det er sådan en makro, det er også sådan en makro. Bare run. Ja. Og det lagger nu hos mig. Ja, det gør det også mig. Jeg ved ikke, hvad det der var. Split virus. Split down the virus. Ej. Jeg var splitter han hen. Har han teammate? Nej. Jo. Koga. Yeah. Jamen. Vi kan trickesplit. Trickesplit, okay, fint. Her. Han videoer mig. Nej, too dangerous. YOLO. Nej. Okay, fint. 3, 2, 1. Me like it. Den var... Oj, der er en virus. What? New split. Det lægger helt. Okay, I got him. Gains. Men. So rip. Rip. Max split væk. Nej, han kan ikke engang komme forbi. What the fuck? Yeah, nice. Yes. Fuck dude. Nej. Dead. Så er vi tilbage. Og in the virus. Ja. We are back, man. We are back. Push that. Shit. Gains. I am floating out to sea. Yeah, contrary to popularly, I ain't invincible. Det var close. Not even close. Nej. I'm just a little girl, a failure to most. I'm a flower, Okay. a flower left for dead. Vi skal se. Oh, this bitter world, she's out for mine. Okay, er du klar? She's out for mine. Ej, han splittede ind i ham, så du det? Ja. Hey, jeg spawnede ved ham. Vent, hvor er du henne? Der. Lol. Okay, det var lucky. Jeg dør måske nu. Okay. Skal jeg gå ind i hverdags? Men jeg kan ikke gøre det, når ham der er her. YOLO. Okay, fint. YOLO. Nej! YOLO. Jamen, okay. I'm gonna tank this. Deroppe er en virus nu. Fuck ham der. Ikke bare ignorer ham. Split op Akbar. i virus. Okay. Skal jeg... Check ham. Okay, nu bare The split. fuck? Okay, jeg tager lige den der. Okay. Nu er vi godt på vej. Nu er vi godt på vej. Okay. What the fuck, han gik sådan næsten ind i mig. Okay. This is good. Her, imens vi laver den her uncut, skal vi så lige fortælle, hvad der kommer til at være på kanalen, eller? Ja. Skal vi? Okay, vi kommer til at... Skal vi fortælle det på alle 3 sprog? Eller Okay. bare på dansk? For alle 3. Okay. Og vi går nu. Okay. På den her kanal kommer der danske, tyske og engelske Agario uncuts og Agario videoer. Der kommer montages. Ja, montages og kan de join klanen? Nej, det kan det ikke. Okay. Jo, hvis de er level 100, kan de join. Altså, de kan selvfølgelig hedde det, men de kan ikke sådan rigtig join den. Trickspiller. Ja, kom vi trickspiller. Jeg ved det ikke. Pikachu. Okay, kom så. Var det... Nej. Jeg troede, jeg skulle lige til at sige baited. Det skulle jeg også. Okay. Men i hvert fald, ja, vi kommer til at lave danske, engelske og tyske Jeg siger tysk. Agar-videoer. Ja. Auf diesem Kanal kommen deutsche, englische und dänische. Das hier ist gerade ein dänischer Uncut, aber es kommen auch noch Tricksplit-Montages und so. Vielleicht siehst du das lieber på engelsk. Ja. On this channel,
Challenge. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Okay, on this channel, we're... Fuck, man. Okay, kom nu. Challenge. Jamen, jeg blander det hele tiden rundt. Okay, on this challenge... Fuck. Okay, on this channel, we're going to make Danish, English, and German uncuts, trick split montages, and other Agario stuff. And you can, at the moment, you can't join the clan, but you can name yourself PGS, and so yeah. Okay, but this is a Danish uncut, so yeah. Okay. Bare sagt dansk. Ja. Jeg bottom right. Oh, fuck. Shit, førstepladsen kom lige. Døde du? Nej. Man, jeg har lyst til at pre-split det, ellers så dør jeg. Ja. Okay, måske max split er bare væk. Okay, I'm gonna get fucked. Oh my god, jeg kunne ikke. Jeg kunne intet gøre der. Førstepladsen er en max splittet bare ind i mig. Ind i dig? Jamen altså, jeg kunne ikke. Han var mega big. Kom bottom right. Okay, bottom white. Bottom white. Eller bottom black. Bottom. Butthole. Butthole. Jeg Bottom. altid siger bottom. Bottom. Bottom right. Og så spawner det en ved siden af mig, som hedder Porcupine. Bottom. Porcupine. Er det right wall eller bottom? Jeg troede han var FK. Bottom. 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 Bom. Det er Okay. mega laggy. I Er died. det? Ja. I did. Okay. Okay, fint. Altså, jeg dør nok nu, men This server is so huge. altså, det er fint. Jamen, serveren er god. Jeg er bottom right. Kom op. Ja. Team Pro. Der vil jeg faktisk gerne lige... selvom det er en flue, så vil jeg gerne team med dig. Det er en flue, der hedder Team Pro. Nice. Okay, kom Jeg så. kan se Kom så. en I'm green gonna man. fuck you up. I'm gonna fuck you up. Come on, I'm gonna freaking fuck you up. Wait, I'm gonna fuck the mass up. What the fuck laver han? Ja, bottom right. Er du? Ja. Jeg skulle godt gå op, mand. Okay, fint, jeg kommer. I'm going down. Kan du se en spider? Nej. Hvem er førsteplads? Apex fan. Okay. Okay, jeg virus farmer bare lige lidt, for der er mega mange. I'm so... Ja, died. I died. Shit. Oh, yeah, right wall. Shit. Ja, godt, fordi I need help. Jeg går nu. Freaking now. Du kan se en evil. Kan du se en evil? Ja. Okay, jeg kan ikke se nogen. Jeg kan se the fattest. Yeah! Jeg kan Okay, se the fattest eye ever. jeg er 1000, jeg... pre-splittet. Hvor er du? Eller, nej, det var faktisk ikke engang pre-split, det der. Hvor er du? Jeg kan se mammut. Nej. Okay. Du bliver nødt til at se, Okay, hvor du jeg er I'm dead. Døde du? Nej, jeg er stadig, men jeg er kun sådan max 80-agtig. Okay, hvor er du? Hvor er Ja, kan du huske det? ja, Hvor du er? det sætter jeg an. Hvor nej. Okay, kom så. What are you gonna do? Okay. Jeg tror altså bare lige hurtigt, at jeg dræber mig selv, hvis jeg er bottom right. I have a teammate with lion skin. With lion skin. Feeder du mig back, eller? Nope. Han gør ikke. Jeg kan se Charmander. For fuck's sake. Jeg er Hvor er du nede. henne? Okay, du er nede, så går jeg to the left. Nej, to the... Vent. Har jeg sagt bottom right hele tiden? Ja. Er du bottom left? Nej. Ups. Nej. Jo. Jeg har ikke fokuseret på noget som helst, og så har jeg bare sagt bottom right hele tiden. Jeg kan se Team Pro, han er mega fed. Jeg kan se ham. Er du Kratzi?
Er du for... So Ja. Split. Nej! Oh, what a double split. Look at these pieces. Oh, I got popped. I popped myself. Okay. Jeg er back on track. Jeg er... What the fuck? Jeg hejder bare i virus med 1000 pieces, og I died. For jeg var altså bottom. Jeg er bottom. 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 Jeg kan se Charmander. Du går bottom right, okay? Gotta Charmander. Altså right. Ja, her, jeg går right. Der er en, der hedder Split Run, jeg tror det. Ja, team. Ja, jeg teamer med... Jeg ved ikke. Jeg kan se dig! Skal jeg troll ham? Ja. Ja, selvfølgelig. Troll og lol. Pas på! Don't kill me, man. Døde du? Nej. Feed me up! Fill me up! Yeah, Give me that. Det er 2! Ja. Jeg havde ikke set det jo. Skal jeg split up? Nej. Let's trick. Split. Okay, 3, 2, 1. Shit, jeg fik et chok. Okay, what? Oh! Lol. Ja, selvfølgelig vi teamer. Ej! Okay, split. Freddy, split de op. Okay, Freddy. Split Opsplit? de en gang ind i mig. Ja, ind i dig. Hvad vil du? Ja! Hvis det der, vi fuckede op. Altså bare hvis. Ja, det er næsten umuligt at få det op. Wow. Kom så. Do it! Ja. Nej. Det var klogt. Vent, jeg får dem. I'm gonna get your piece. Vent. Don't do anything. Okay. What him? Prøv team. Vi får mega meget Mars. Ja. Eagle. Fuck you, Eagle. Shit, du har ikke med vilje. Go through. Okay, Freddy, skal jeg lave det der lort bait igen? Ja. Okay. Skal vi så rigtig bait dem? Okay. Men så, Duk. kom closer. Vent. Nej, shit. Jeg never kunne han få det der. Okay, kom. Nej, så Bare er det for close. run. Hvad skal vi? Bare væk. We need to run. Også mig lægger det så højt. Også mig. Well, I got tricked with it. Jeg var ikke engang klar, at de var team. Sådan op. Jeg er ved dem. Okay, jeg er allerede 500 igen. For endnu en uncut, skriv i kommentarerne #uncut. Yeah. Hvis vi... ja. Og så husk at like den, hvis jeg skal. Wow! Hvad? Det er bare, der kommer nogle big nogen. Og jeg har reserved tricksplit lige. Nice. Fra Team Pro, de har tricksplittet. Altså, jeg var ved siden af en virus, og så har jeg... Hvad med det der? Snakker vi over privat? Mathilde. Med din uncut, really, nigga? Nikke. Optagelse, mand. Prøv lige, Mathilde. Hvad? Mathilde. Nu kan jeg høre jer. Ja. Vi optager en fucking video. Så kommer der, hvad der Jeg vidste ikke, hvad jeg trykkede på. Kæft, mand. vi stopper optagen, og det er sådan en video, hvor det er meningen, man ikke skal redigere i den. Mathilde. Okay, lige meget. Vi cutter det alligevel. Okay, Nej, vi prøver det. okay, jeg... Mathilde, du er på YouTube in a second. Ja. Okay, jeg bliver... Har du noget at sige? Sig hej YouTube. I seje. Ja. We know. We know. Rigtig hvor Okay, du jeg henne. ringer lige lidt senere igen. Ja, Jeg gør okay. det. Hej. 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 Sweaty. Hun er macaroni. Se, hvad? Holy mac. Hate it. Jeg blev mega bange, da du gjorde det der, for det lignede, du bare splittede en gang. Men, stop. Nå, lige fuck it. Wanna bait it. Med 4 stykker. Her feed. Tricksplit. 3, 2, 1. Det var nice.
Det var smooth. Ja. Fik du ham? Ja. Kom. Gimme. Nej, vi skal væk fra dem der. Vi skal væk. Ja, nu. Down. Er det lige om lidt bottom? Eller Bottom, I think. Der er first place. hvor? Hvor er first place? In my butthole. Det er så fucking sjovt at sige. Bait Jeg bliver bange. Nej, vi skal fandme ikke bait det Vi her. skal bare op igen. Skal vi op igen? Ja. In my butthole. Altså, hvor? Hey, bait. No. Det er mega sjovt at sige. Butthole. Okay. Fuck, du gør mig bange. Hvorfor? Fordi det ligner, at du splitter en gang. Jamen, du kan trust me. Okay, trick split. This way. 3, 2, 1. Jamen, Wow. oh, Vent, jeg kan lige tage et feed, sådan der. Jeg kan lige tage et feed. vi skal så hurtigt op. Bare split den. Op. Okay, det var hurtigt det op. dårligste, jeg nogensinde. Hvor hurtigt. Jamen, jeg skulle lige have dem der jo. Så jeg ikke kom til at bare splitte ind i dem. Okay, Ready? så, ja. Då. Nå, det virkede ikke noget. Nej, Vent. Bare stay on dem. nej. Jo. Kom on, dø. Kom. Feed. Feed me. Jeg går bare væk fra ham. Alt. Okay. Det var godt det der. Lol, det lagde mega, jeg har spillet. Jeg blev Okay, jeg vil gerne have ham pro-team. Nej, bare op, Freddy, Hvad? bare op. De er så fede. Der er fandme også en der. No skin, no skills. Og han har ikke noget skin. Nice. Trickflip? Eller er vi for... Pop ham. Skal... Wow. Tricks. Vi kan ikke engang tricks med ham. Han har mega mange pieces. Men jeg spiller om der. Ikke tænk det tricks med. Okay. Vi kan få hans pieces derop. Split på. Ja. Okay. And worse cannon that. Skal vi? Ja. Okay, 3, 2, 1. Nej. I was too small. Ja. Okay, bare tricksplit? Nej, vi kan ikke. Shit. Og jeg skulle lige bait. Freddy, give me all. I'm gonna bait. Jeg vil bait. Han splittede. Okay. Han er maxed, fordi... Eller... Trick split. 3, 2, 1. Feed me. Okay. Men... Feed. Okay. Cannon. Okay. Vent. Pop ham. Ja. Okay, feed. Split på. Ja. Okay, Nu tricksplitter vi ham. jeg splitter lige herop. Okay. Mere. 3, 2, 1. Yeah. Anden plads, Yes. okay. Jeg troede, det bliver en shitty uncut. Ja, det troede jeg også. Den blev... Det er endda første forsøg, vi prøver at lave noget. Ja. Det plejer nogle gange kan det godt tage flere. Tag 100 år. Okay, vil du popsplit? Split. Altså, mig hele? Ja. Okay, vent. YOLO. Jeg sætter lige... Jeg er her. YOLO. Jeg skulle til at spørge, skal jeg lægge noget musik ind? Du bare, YOLO. Fuck. Du bare, fuck that. YOLO. Jeg har ikke hørt, at du sagde det. Det er bare sådan, vent lige skal... YOLO. Okay, må jeg prøve popsplit? Jeg kan bare split det her. Vent. Du kan backwards det. Okay, jeg prøver. Jeg kan ikke backwards. Jeg vil gerne prøve at stand, bare sådan... Det. Også det. Go to the virus. Nå. Okay, fedt med. Okay, jeg er klar. Okay, nu ligger jeg sådan noget... Gider du lige? Og så Okay. look at the dude. Look at this dude. Okay, fint. Feed mig lige lidt. Sådan jeg kan pop. Wait. Okay, bare the one. Okay. Godt dobbeltspil, okay? Good low when the Godt whistle go. dobbeltspil. LOL! Hos mig så det mega sådan ud. Er du crazy? Okay. Okay, jeg er fucking scared. Yes. Skal... Go through. Vent, Freddy. Feed me. Feed. Split. Feed. Ja, okay.
Bare tænk, ja, godt. We can get it. Kan du splitte ham endnu mere? Vent, jeg tager den bare. Okay, kom så. Feed Kan det. du... Feed me. Nej! Hello, selfie! Ja, jeg laggede fucking... Men jeg har hørt den fleste var. Den. Drrrn. Hvad? Så fik du mig allerede. Jamen, jeg laggede helt vildt. Men det er slutning fra Unkut. Og vi sætter i næste video.